Glem alt om stålbækkener på det kommende supersygehus. Sengeliggende patienter tisser eller har afføring ned i baderingen her. Derefter forsegles posen, luft og lugttæt og smides ud. Et lille eksempel på noget, der er langt smartere i fremtiden. Engangsbækken i stedet for metalbækken. Det er fordi, de ikke længere skal håndtere det her bækken for eksempel. Der skal ud og tømmes i en vaskemaskine og vaskes, og så skal det efter en behandling tages ud og opmagasineres i et depot igen. Det er ligegyldigt, om en læge kigger på en patient. 1 minut. 500 har indtil videre givet deres input på, hvad der kunne forbedre arbejdsgangene fra deres nuværende til den kommende arbejdsplads. Af dem var et par hundrede dukket op for at se, hvad der indtil videre er kommet fra idé til konkrete planer. Og noget af det er formentlig en organiseret brug af indgangsmaterialer, bækkener, uniformer og lagener. Det gør vi, fordi at der er en besparelse i at bruge indgangsartikler i forhold til at skal igennem en vaskeproces. Mens de ansatte lyttede i den ene sal, var håndværkerne ved at lægge sidste hånd på modellen af en anden nyskabelse på det kommende OUH. Noget af det, der bliver en stor del af de ansattes hverdag, bliver kasser som den her. Tusindvis af kasser. Kasser leveret direkte til afdelingen gennem et lukket system fra et centrallager. Det afskaffer afdelingernes lagerrum, og det sparer plads på afdelingerne og giver bedre kvalitet i hverdagen fremover. Altså for eksempel en patientstue tæt på et personalerum. Hele den der tæthed til klinikken, den kan vi opnå, fordi der ikke ligger døde rum imellem. Altså ligger ikke et depotrum, hvor der jo ikke er nogen mennesker. Bestilling på en computerskærm og levering af alt fra medicin til sengetøj i kassen inden for et minut. Det er konceptet. Det er et meget, meget tæt masket net, som distribuerer tingene, og derfor vil de der ting altid være tæt på.